Jeg hedder Torben Kær og er arkitekt. Jeg er medindehaver og partner i E+N-arkitektur i Aarhus. Da jeg blev færdig som arkitekt, der var jeg ikke så meget arbejde at få. Så jeg havde et par projektansættelser på et par tegnestuer her i Aarhus. Sideløbende med mine projektansættelser søgte jeg job i Italien. Det var sådan, at jeg havde under min uddannelse været i praktik i Australien og på en tegnestue, som samarbejdede med Renzo Piano Building Workshop i Italien. Og han var et af mine helt store idoler, så det var en drøm at komme til at arbejde der. Så sideløbende med de her projektansættelser søgte jeg job hos ham. Det er der mange, der gør, så det var lidt svært. Jeg hørte ikke fra dem. Jeg skrev mange gange til dem. Jeg ringede derned. Jeg blev sågar bedt om at faxe min portfolie til dem. Til sidst så skrev jeg til dem, at nu skulle jeg til en tur til Sydfrankrig. Jeg havde fået en opgave om at tegne et hus dernede, privat regi. Og jeg tager min portfolie med. Jeg skriver til dem, jeg tager min portfolie med. Og de kan bare skrive, hvis de har lyst til at se mig. Så går jeg er dernede i 14 dage. Et par dage før vi skal hjem, så får jeg en mail om, at de vil gerne se mig til en samtale. Så jeg lejer en bil og kører til Genova og er til samtale. Og den går over al forventning, og 14 dage efter starter jeg på tegnestuen dernede. Arbejdsdagen gik fra kl. 9 om morgenen til 6:30 om aftenen. Men det der slog mig var ret hurtigt, at der var ikke nogen, der tog hjem. Folk blev hængende, og jeg var vant til, jeg var allerede på det tidspunkt vant til, at her i Danmark, der har vi jo overenskomst, der fortæller mig, når vi går hjem. Selvfølgelig kan vi have overarbejde en gang imellem, men det var hver dag, der blev folk hængende. Og jeg havde jo min kone med derned, og så jeg ville selvfølgelig gerne hjem til hende. Så jeg begyndte at gå sådan nogenlunde til tiden. Jeg gik mellem klokken 6:30 og 7. Det fik vi nogle gode snakke om, også unge iblandt, at det her med, hvordan arbejder vi i Italien, hvordan arbejder man i de lande, de var fra, og hvordan er det, vi arbejder i fagforeningen i Danmark. Vi har overenskomster, der fortæller, hvor længe vi skal arbejde, men også som regel giver os mulighed for at få overtidsbetaling. Det findes ikke, i hvert fald ikke på den tegnestue. Så folk gjorde det jo selvfølgelig, fordi at det var kutumen, og det var ligesom det, var det man gjorde. Men det aftvang faktisk noget respekt blandt de andre ansatte. Og det ændrede ikke på, at vi alle sammen fik den bonus, vi var blevet lovet for enden året. Så på den måde fik jeg lidt mere ud af fritiden dernede også. Jeg vil klart opfordre unge til at komme afsted. Gå efter drømmen og kæmpe for den. Det lyder lidt kliché, men det betyder noget, og det kan lykkes. Og det har haft stor betydning for mit liv, både personligt og fagligt.